Bruger din virksomhed for meget tid på at flytte biler frem og tilbage? Føler du, at biltransporten kunne være løst mere effektivt? Lad Gira stå for transport af bilerne, så du kan fokusere på det, der er vigtigt for jer og jeres kunder. I Giras platform kan du nemt og hurtigt administrere alt omkring biltransport. Her giver vi dig et overblik over alt fra bestilling til fakturering. Gira henter bilerne inden for 4 timer, eller når det passer dig. Du bestiller, og Gira ordner resten. Altid fuldt forsikret, altid fuldt dokumenteret og kørt af professionelle chauffører. Vores tjenester er designet til, at din virksomhed og dine kunder kan spare tid og ressourcer. Enkelt og effektivt. Med over 100.000 gennemførte opgaver og solide partnerskaber, er vi klar til at hjælpe jer med at forbedre effektiviteten på transport og øge kundetilfredsheden. Gira, vi henter og leverer, så I slipper for det.